Hej alle, jeg hedder Jes, jeg er trommeslager i Dance for Dirt og totalt fanatisk med trommegrej, også bækkener. Samtidig med det, så gider jeg ikke bruge alt for mange penge på det, og jeg er vild med en bækkenlyd, som er klar og ren. Så derfor så vil jeg prøve at se, om jeg kan få noget ud af det her gamle vintage Cillian A. Jeg tror, det er fra 70'erne, og det er efterhånden bare blevet rigtig kedeligt og gammelt. Og jeg ved godt, der er sådan nogle bækkenfanatikere derude, der vil sige, hey, man må aldrig rense sådan noget her, fordi så får det jo den der lidt klare og helt mere crispy lyd. Men det er faktisk det, jeg gerne vil have. Så nu tager jeg og prøver at se, hvad jeg kan gøre og få det renset. Og for at få det renset, så har jeg prøvet det er faktisk et amerikansk produkt, hentet fra England, der hedder Simple Doctor. Sådan en 3-trinsraket her, som jeg vil prøve at teste og filme. Og se, om det virkelig virker. Selve bækkenet, hvordan lyder det før og efter? Det er sgu svært at se. Står jeg her i mit køkken, lad os se. Helt vildt. Første skridt, det er at putte den her cleaner på. Nu har jeg cirka puttet den her cleaner på med hænderne. Sådan cirka 2 minutter eller sådan noget. Og så skal jeg faktisk bare skylle bækkenet. Det var så første skridt. Her kan man se resultatet. Det er faktisk helt okay. Og jeg har jo slet ikke haft maskinen på eller noget som helst endnu. Så nu skal jeg videre til næste skridt, som bliver at bruge den her, der hedder polish. Og der skal jeg så i gang i en maskine. Og så beslutter jeg mig for at bruge min excenterslipper i stedet for, fordi jeg kan se, det er simpelthen den, der kører hurtigst. Med det her sæt her, der er der kommet sådan en pad her, som de påstår helt specielt og så videre. For mig der ligner det altså bare sådan helt normalt pads, sådan pussepad, eller hvad man nu skal kalde sådan en, som kan sættes på med velcro, i hvert fald på min excenterslipper. Og så er meningen så, at man skal hælde det her pusse-show ud over. Og nu kører jeg simpelthen bare med min excenterslipper henover. Så det er spændende at se, hvordan det her det går ind og bliver. Så er jeg midt i pusseprocessen. En af de ting, jeg burde have gjort før, det var simpelthen at få fjernet det her. Der sidder et kæmpe stykke gaffatape oven på det her bækken her. Og selvom bækkenet faktisk allerede ser ordentligt ud nu, så skal jeg lige det fjernet. Og det gør jeg faktisk med varmt vand. Jeg har også prøvet med en varmepistol før. Det virker altså også. Så nu har jeg fået fjernet den der kæmpe store klat af gaffatape, og jeg bruger simpelthen bare sprit. God gammel husholdningssprit. Så nu har jeg pudset bækkenet nu med min excenterslipper. Nu er nået til det der niveau der, hvor man faktisk skulle putte sealant på. Men jeg vil faktisk lige hælde varmt vand over for at få det værste væk, fordi der er stadigvæk en masse skidt på det her bækken her. Så lige for at få det skyllet af. Men det der har været vildt, det er, jeg tror det her bækken det er fra 60'erne eller 70'erne. Det er altså virkelig aldrig været renset, så det er en ekstrem proces at komme igennem. Nu prøver jeg at hælde lidt vand over, der lige renser det hårdt, og så bagefter så går jeg til bagsiden, og slutligt så putter jeg sealant på begge sider. Nu er jeg ved at tørre det af, bare med en klud, inden at jeg går videre til næste proces her. Og det er bare at køre bagsiden, men det er rimelig sindssygt, hvad jeg har fået ud af det her. Det kan overhovedet virkelig blive ekstrem. Og måske vælger jeg lige nogle steder, for eksempel her, lige køre en ekstra gang, for der var det der gaffatape. Så ligger undersiden i min vask. Jeg har lige haft cleaner brightness på det, og nu skal det her også til at poleres. Og nu er jeg nået til sidste stadie, og det er at putte sealant på. Og det skal jeg bruge den her lille klud til. Ja, og her er det færdige resultat. Der er sikkert nogen puritaner derude, der vil være sur over at rense det her bækken og så videre, men altså, faktum er, at jeg godt kan lide lyden af nye bækkener. Og det her bækken for mig var totalt ikke anvendeligt. Alt for mørkt. Nu vil vi lige prøve at høre, hvordan det lyder nu. Jeg har cirka brugt en halv time eller sådan noget på det her.
enkelt for at illustrere her, så har du det her, det er mit hovedcrashbækken. Et 19-tommer medium crash. Det tror jeg er fra, det er nok 7 år gammelt. Og her har vi altså et bækken, der er måske 30-40 år gammelt. Og de passer skide godt til hinanden, de her bækkener nu. Jeg har lige testet dem. Så jeg er rimelig glad for resultatet.